den forladte og forsvarsberedte, som stadig ejer en tvivlende drøm om kærlighed. Er de nye unge ikke nogen dårlig udvej? De er blanke og forholdsvis ubrugte, fyldt med fremmed barndom. Det ikke er nødvendigt at påtage sig. På forhånd har de dannet sig et roligt billede af en, i hvilket man ikke er mulig at finde. Med den modigste og enkleste af dem kan man begynde en ny pardans på det blanke hul. Tonerne fra et skjult orkester. Forstyrre og skubbe til det smukt indrammede billede af en fremmed kvinde på hans hjertes væg. En fremmed kvinde på hans hjertes væg.